Hej guys, velkommen til den her video. I dag skal vi prøve at komme til en anden side. Der er også 3, der skal spille, så ja. Du er jo næsten stuk. Det er jeg ikke, Felix. Ej, han er fucking irriterende, den der zombie. Ja, det er så irriterende. Fuck, han er irriterende. Kan man overhovedet klare det her? Ja. Det skulle man kunne. Lige for at kunne klare det. Du er stok. Du er stok. Desværre. Felix' tur. Og Felix, den her gang skal du gå lidt hurtigt. Ja. Ja. Du er stok. Nej, du er faktisk ikke. Det var så dumt, du skulle gå derover. Hvor? For jeg står der. Nej, gør han? Nej, ikke noget. Ses, guys. Nej, jeg var stok. Ses, man. Ses, guys. Hvad var det? Ja.